Jamen, jeg skal på weekend. Bondegårdsferie. Ud og se på bønder. Hvad fanden lige render og laver derude? Det er det kolde sted i hele Danmark om vinteren. TV2's målstation, den står derude. Hvad fanden, han er varm ligesom alle andre. Du skal ikke have motorcyklen med ud til ham? Nej, det tror jeg sgu ikke, nej. Det tør han slet ikke, og han tør ikke engang stoppe på en stige. Og var det Millie? Nej, jeg trak frinummer. Jeg kunne komme ind til brand civilforsvaret, hvis jeg gav. Så sagde jeg, nej, jeg skal sgu ikke ind og tage brandslanger nu. Ja. Nej, det skulle være inden søværn, hvis jeg skulle ind nogen steder. De fisker også indimellem. Det viser de ikke på tv, men de fisker i fritiden. Ja. Det er jo ikke arbejde hele tiden. Goddag og farvel og stå ret og hvad fanden de ellers gør. Og de kommer da også i havnen en gang imellem. Eller bliver de sejlet ind med gummibåden. Jo, de er sgu fri her, ligesom dig og mig, vi har. Du fik den heller ikke til syn den her uge? Nej, det bliver sgu i næste uge. Men påsken, det må vare længe nu. Det var det, jeg siger, så var påsken lige til jul. Ved du ikke, hvad for et jul er mindst belastning på, når du drejer i et sving med 80? Ved du ikke, hvad det er for et jul? Det er reservehjul. Jamen, vi skal bare sætte og snakke og drikke. Vi skal bare lige ud og kigge lidt på botanikken. Det er lige ved scenen af den store golfbane ude i Ikast. Det er også derude, hvor de har en fodboldsgolfbane. Og der har de sådan en kæmpe skovområde, hvor der er hundeluften. Hvor du kan lukke din hund ind, og så kan den bare rende rundt derinde. Ja, der samler man ikke op. Det er bare... Der skal man lige se, hvor man går hen derinde.